Forbered neglen ved at tilfile naturneglen i den ønskede form, samt skub neglebåndet forsigtigt tilbage med neglebåndskubberen. Neglebåndsresterne skrabes væk, så produkt kan hæfte bedre. Mater neglen med filen, sådan at der ingen shiny spots er. Tør af med en wipe fugtet med cleaner. Pas på ikke at røre neglene efterfølgende, da det kan påvirke holdbarheden efter produktpåførsel. Påfør primer bonder og lad det lufttørre i mindst 30 sekunder. Påfør eller masser et tyndt lag akrylgel basecoat ind i neglepladen og hært 30 sekunder i hybridlampen. Tilpas din skabelon og påsæt den. Start eventuelt med en finger skabelon ad gangen, til du er tryg ved fremgangsmetoden. Her vises mandelform. Det er vigtigt, at skabelonen er tilpasset den frie kant. Her viser Falka, hvordan hun tilklipper sin skabelon. Sørg for, at skabelonen sidder lige på neglen, da opbygningen ellers vil blive skæv og måske også skrøbelig. Fyld lidt cleaner i låget fra flasken eller i en dappen dish. Dyp din spartel i cleaner og tag den mængde akrylgel, du skal bruge. Sæt akrylgel af på overgangen af din frie kant til skabelonen. Dyp din pensel i cleaner og dub den af på en tør wipe, da den ikke må være for våd. Byg herefter forlængelsen ved at trykke forsigtigt på produktet og før det ud over skabelonen. Brug linjerne på din skabelon som guideline til længde samt lower arch. Dyp og dub din pensel efter behov, mens du former neglen. Produktet hærder først, når du kommer det i hybridlampen, så du kan arbejde på det, indtil du er tilfreds. Det er dog vigtigt, at det ikke søber rundt i cleanervæske, da det kan nedsætte holdbarhed og styrke. Her 60 sekunder i hybridlampe. Fjern skabelonen. Nu har du lavet forlængelsen, og apex skal formes. Sæt en kugle akrylgel på det højeste punkt af naturneglen. Herfra skubber du forsigtigt produkt ned mod neglebåndskanten, men uden at ramme. Sørg for, at det er tyndt og jævnt. Sådan gør du hele vejen rundt om det højeste punkt. Afslut med at hærde hele neglen 60 sekunder i hybridlampen. Fugt en wipe med cleaner og tør neglen grundigt af. Det er vigtigt, at der ikke sidder vådt materiale, stikkelager, som kan fremkalde ubehag eller allergi. Fil neglen i den ønskede form. Hvis du har gjort dit forarbejde godt, burde der ikke være meget tilfiling. Husk at kigge fra alle vinkler, når du er færdig. Er neglens form, som den skal være, kan du buffe den over for at fjerne filespor og gøre overfladen mere jævn. Tør neglen over med en wipe fugtet med cleaner for at fjerne støv. Din negle er nu klar til enten at få påført topcoat, hvis du er tilfreds med akrylgeléens farve, eller sukkerpolish, hvis du ønsker lakeret negle. Husk at hærde 60 sekunder i hybridlampe. Afkøl neglene i ca. 60 sekunder uden for lampen, inden påførsel af neglebåndsolie, som masseres ind i neglebåndet.